mig om det. Jeg har ikke talt mig om det, og nu er jeg altså træt. Er du træt nu? Ja. Nu har du spurgt om det samme 1000 gange. Nej, det er da ikke det samme spørgsmål. Jo, det gør du. Så. Ved du hvad? Nu er det fandme nok. Nu er jeg sur. Nu er jeg simpelthen sur. Nu er det fandme nok. Jeg kender ikke den arbejdsgruppe. Nå, altså. Spørg for satan. Okay, så spørg. Ja. Jeg skal i teater for fanden. Så gå i teater. Kan du ikke forstå det? Vicky, du skal sgu da ikke stille Jeg op skal i til fjernsynet, julekoncert. når du det humør skal du da ikke. Nu er jeg så ophidset. Ja. Og du skal fandme ikke bede mig om at blive interviewet en anden gang. Dumme svin. Du behandler mig som lort. Det gør jeg sgu da ikke. Jeg er rasende. Jamen, Bertel Haarder, prøv at høre her. Og jeg håber, jeg får en undskyldning fra dig for, at jeg skal interviews om noget, jeg ikke aner noget om. Jeg fik at vide, mens jeg sad og spiste risengrød med min kone, at jeg skulle i fjernsyn. Og så skal jeg fandme stå her og blive behandlet på den måde. Bertel, prøv at høre. Jeg har ikke fået de spørgsmål. Nej, men så skulle du sige til Line så. Nu kan du simpelthen rende og hoppe. Jeg vil ikke snakke med dig nogensinde mere.